Det hele begyndte den dag, min familie og jeg lod en flygtning fra Syrien flytte ind og bo sammen med os. Det blev et rørende indblik i en menneskeskæbne. En stærk fortælling om savn og håb, men også om tilgivelsens frisættende kraft. Nu var stormen så kraftig, at det ville være den visse død at tage afsted. Men det var fuldstændig lige meget. Hver eneste flygtning havde betalt flere $1000 for turen over Middelhavet. Så da de nægtede at sætte sig op i de små gummibåde, trak menneskesmuglerne deres pistoler. Og Ali ventede stadig på, at hans bror skulle ringe. Men til sidst ringede han selv. Han ringede til den italienske kystvagt. Ved I, hvad der er sket med min bror? Det er en fortælling om en flugt og om et møde med dansk kultur, men også om, hvad der hente, da jeg satte mig for at hjælpe Ali med at finde ud af, hvad der var sket med den bror, som forsvandt på turen over Middelhavet. Jeg stirrede på Ali. Jeg havde aldrig set ham sådan før. Han så ud, som om han hvert øjeblik kunne springe op og fare ud af døren. Hvad skulle jeg gøre? Hvad var det, jeg havde sat i gang?